Det er nok det, jeg synes, der er det allersmarteste ved den her læringsplatform, nemlig at elevplanen nu for første gang for mit vedkommende sådan for alvor giver mening. Jamen, elevplanerne laver sådan set sig selv. Det er jo noget af det, der er rigtig smart i det her. Det er, at når man hiver mål ind, og man sætter mål for undervisningen, og både lærere og elever evaluerer på de her mål. Og hvis man laver test, for eksempel, så alle de her data drypper nærmest ned, kan man sige, og danner en elevplan helt dynamisk. Elevplanen skriver faktisk sig selv i det her system her, og det synes jeg er smart. Alt, hvad du som lærer eller pædagog laver sammen med børnene og giver feedback på, det kan være opgaver, det kan være længere forløb. Men den feedback, som du giver eleven, og de læringsmål, som eleven opfylder og opnår, jamen, det drypper automatisk fra læringsplatformen og så hele vejen ned i elevplanen. Det vil sige, at elevplanen er dynamisk. Der kommer hele tiden testresultater, karakterer fra stile, der kommer elevprodukter. Det hele drypper ligesom ned og bliver en del af den her elevplan.